Når man skal bestemme forskriften for en potensfunktion ud fra to kendte punkter, så kan man starte med at kalde koordinaterne til de to kendte punkter for x1 og y1, og x2 og y2. Og det er for ligesom at gøre det nemt at bruge den her formel, som jeg har på skærmen. Og til at starte med, for at finde a, der tager man logaritmen til y2 divideret med y1. Og så tager man så at dividere med logaritmen til x2 divideret med x1. Og når man så har regnet det ud, så har man altså sit a. Og for at finde sit b, der har man jo allerede udregnet sit a, så der bruger man den her formel. Og der starter man med at sige y1 divideret med x1 opløftet i a. Og så har man altså både sit a og sit b, når man har lavet den her formel. Og så kalder man bare, forskriften til potensfunktionen er jo f af x er lig med b gange med x opløftet i a. Og ja, så har man altså forskriften til en potensfunktion.